Velkommen til vores første YouTube. Hvor er det sindssygt, mand. Øj, den er stor også. Mere har man sgu ikke brug for i livet. Velkommen til vores allerførste YouTube-video. Vi skulle lande i Frederikssund. Vi har hørt, der skulle være nogle makraller. Vi har fået den fedeste båd, de fedeste gutter. Vent lige ved det, hold da kæft, mand. Prøv. Okay, det der, det ser oprigtigt sindssygt ud. Alle fisker, når de ser vand. Men mens Marius han lige ringer en jeep til, så er vi altså i Frederikssund, fordi der er en, der har skrevet til mig. Han har en båd, og han har inviteret mig og Marius og Regin, Bertram og Nikolaj, som er 3 af vores gode kammerater med, på forhåbentlig en makreltur. Vi har været i Frederikssund en gang for at prøve at filme en YouTube-video. Det gik sådan her. Ja. Ui, der kommer en fisk, Jeg bliver nervøs for helvede. Hej, kender I også det? Hvor præstationsangst, altså. Ej, bror, mand. Den arbejder på måske 10 cm, men jeg bliver helt nervøs, mand. Crazy at køre en havrestang til Arbor, vil jeg lige sige. Jeg var færdig. Ja. Og var det bare en sten? Bertram ringede lige og sagde, at han venter på os. Så, men lækkert spot. Altså, ikke sov på det. Meget klart vand. Vi så en Arbor. Vi kan lige få et sådan intro-klip af Bertram her. Jeg hedder Bertram, jeg er 24, og jeg sælger solceller, det er jo... Fuck, en båd, mand. Det er fandme... Ja, det er meget godt. Subscribe lige, så vi kan købe sådan her på et tidspunkt, ikke? Hvad så, bror? Jeg har også måneder med. Nej, kan du ikke lade som bror på det? Ja, det er ikke. Nu må vi bare Rex, jo. Jeg sagde, prøv at kigge på ham og kigge på ham. Du kan ikke sende dem ind og købe... Det er faktisk, det er slet ikke mig, du skal pege på der. Det er altid Rex. Hey, jeg har købt gode snacks til jer, dreng. Altså, det skal jeg prøve. Jeg cutter. Jeg skal til konkurrence om 4 uger, ikke? Så jeg har bare købt alle de gode snacks til jer. Vi er kommet ud nu. Alle sammen har fået rækket stængerne op. Jeg har lige sat mig lidt ned i læ, fordi det blæser her meget. Vi har alle sammen fået sat makrelforfang på, et blink, og så er målet forhåbentlig at fange en makrel. Der er selvfølgelig også chancer for havret. Men lige meget hvad, så hygger vi med det. Og forhåbentlig kan vi fange noget, som vi kan spise på stranden senere og lave et lækkert bål. Nogen der står der. 2 bag ved mig. Så jeg tænker, at jeg også tager min stang. Og så lad os se, om vi kan fange en fisk. Du skal ikke rykke til makrel, det der. Ja. Du skal ikke rykke den så hårdt. Næsten lige. Det er makrel. Indmænd! Fisk! Jeg satte den bare i, fordi jeg tænkte, nu kan jeg bare helt stille og roligt ind, mens du, sejler. Vi har lige fået den allerførste makrel. Det blæser røv meget, så vi har lige sat mikrofon på det store kamera, fordi jeg håber lidt, man kan høre, hvad vi siger. Overvej, hvis jeg var lige så god til at fiske, som jeg var til powerlifting. Nej, det er du. Du er den eneste, du har fanget 2 fisk i dag, så er den eneste. Det står 200. Rex er den eneste, der har fanget fisk i dag. Vejret kunne godt være lidt bedre i forhold til vinden, men Altså, det handler jo om rejsen, dreng. Hvis der er nogen, der har glemt, hvad fiskeri det drejer sig om, så putter vi lige et klip ind af Rex her. Til alle jer fiskedreng. Ligesom med træning, så handler fiskning jo ikke om destinationen, men om rejsen. Det handler om at hygge sig med drengene. Det handler om at stå og filosofere i sine egne tanker. Og hygge sig med det, ikke? Det er jo en hobby for fanden. Det er jo lækkert. Så der er ingen sure miner her, vel, dreng? Nej, sgu da. I'm so clean, look at me go, yeah, get on my team. Mig, Marius og Mikkel, som burde være dem, der har styr på det her. Vi er de eneste, der ikke har fanget noget. Jeg er i chok. Altså, jeg har low-key bare overtaget kaptajnrollen. Jeg sidder bare her og sejler folk rundt. Altså. Hvor er fisken hen? Skal vi lige kigge her? Der. Der. Altså, nu har vi en makrel og en hornfisk til aftensmad. Vi er 6 sultne mænd. Det rækker ikke helt, men det er ikke rigtig sommervejr, vi er ude i dag, mand. Shit. Vi fisker i en sejlrende. Nu sejler vi lige tilbage igen. Prøv igen. Oj, havret efter. Fuck. Der var en fucking havret efter. Der er hugget. Fisk. Nej. Det er sådan. Føles som en hornfisk, det der, du. Vi har fisket et par timer mere nu. Vi har lige prøvet at fiske nogle havre i stedet for makrel. Jeg havde en enkelt følger.
Det gik ligesom forventet, så fiskeriet er stadig relativt svært, men så er det godt, at vi lige har fået en sjov idé. Prøv at se ham derovre. Altså, ekolovet virker jo ikke, så vi skal jo lige se, om der er fisk. I får lige resultatet her. Hvad gutter, har han set noget nu? Har du set noget nu? Nej! Når man ikke fanger fisk, så får man skøre der. Fuck, hvor var det sjovt det der. Det ville gå galt. Jeg var sådan, altså, der er no way til, der kommer til at fungere. Vi fisker lige makrelstykket den sidste gang, og så ser vi, om vi ikke kan få en sidste fisk, og så sejler vi ind og laver noget fisk. Fisk. Chico. Ja, jeg tænkte, vi skulle lidt længere ned. Jeg kommer foran, og der er fint her. Har du den? Yes. Vi har kun fisket i 8 timer for den fisk her, men hold kæft, hvor er det vigtigt. Sindssygt. Ja, fisk. Har du nettet? Ja. Og det er også en kæmpe en der. Fuck, hvor er de stærke, mand. Øj, den er stor også. Men fedt, oh shit. Det var helt ondt. Den kommer der. Ja, tak. Ja, tak. Solen er ved at gå ned, og vi har lige fået 2 ekstra makraller. Det begynder at ligne, at vi har et måltid. Det er bare ret ironisk i forhold til, at vi prøvede at fange dem fra land sidste gang. Det lykkedes ikke. Og nu kranger de dem bare fra land af, og vi struggler lidt fra båden. Men det er lækkert. Vi fisker lige et par minutter mere, og så tænker jeg, at vi skal ind af og lave noget lækker mad. Ja, i aftentimerne, så lykkedes det sgu også for mig endelig at komme på tavlen. Ej. Altså, hvis der var lige så mange makraller som vandmænd, ikke? Lav en vandmand catch and cook. Hvor er det her? Altså, kan man se, hvor mange der er? Crazy at fange fisk og så bare gå. Hey, slap mig lige af. Vi har været sammen i 9 timer, ikke? Altså, jamen, jeg skal jo stille op til verdensmesterskaberne om 4 uger, så bliver jeg nødt til at tage op og træne. Jeg beklager. Fornøjelsen. Bare husk, at du kan ikke fange fisk, men du kan sælge solceller. Jeg kan heller ikke sælge solceller for tiden. Det går ikke, det gør. Kom ind nu, og planen er, at vi skal have købt ind, så vi kan lave noget makrel, kartoffelsalat og et lækkert stykke brød. Det smager jo altid bedre efter sådan en dag, og når man har oplevelserne bag det. Så smager fisken jo godt lige meget, hvad man laver. Så vi skal lige have fundet en engangsgrill, så vi kan få stegt de makraller. Det havde selvfølgelig været mere hyggeligt med et bål. Altså, vi er så udkørte, så det bliver den nemme løsning i dag. Og så skal man selvfølgelig bare rydde op efter sig selv, men så er en engangsgrill, det kan sgu også være hyggeligt en gang imellem. Nu går vi også bare, fordi vi snakker, vi er fuldstændig gået 4 af det. Det har jo blæst 12-13 meter i sekundet hele dagen, mand. Så er jeg også blevet våd, så det nok er set, så... Ja, jeg synes lige, vi skal have klippet igen. Det er selvfølgelig beerpong. Nej. Du ved ikke på. Kartoffelsalat med porer, du. Så 3. Altså man kan sige, at vi har en fiskediscord, hvor vi giver fisketips ud, og der er et fedt fællesskab, der deler ud af deres erfaringer osv. Men Masterchefs, det har vi fandme aldrig været. Altså, så det bliver den nemme løsning med kartoffelsalat. Hvis I gerne vil se billeder af alt det her, inden det bliver uploadet på YouTube eller på sociale medier, så hop lige ind på vores Discord. Der poster vi det altid på dagen. Der er link til vores Discord i beskrivelsen. Tjek det ud. Hvis du elsker fisk, så er det lige noget for dig. Ja. Så er der også masser af fede giveaways, så hvis du godt kan lide gratis fiskegrej, så er det lige noget for dig. Solen er ved at gå ned. Kæmpe vibe det her jo. Så overvej det her. Makrel, lidt brød, lidt citron, lidt kartoffelsalat. Den her skal vi lige have fjernet. Der er gang i den jo. Mere har man sgu ikke brug for i livet. En god fiskedag. Slut den af med at spise sin friskpakket fisk. Absolut fornøjelse. Fuck, hvor ser du træt ud, mand. Jeg er helt færdig. Helt færdig. Så han skal bruge noget brød, så jeg får lige skåret nogle lækre skiver. Ej, Det skulle lyde med lyd, det der. det er godt, det der. Skål på det. Prøv. Skål. God? Ja. Det er sindssygt. Det er faktisk, det er oprigtigt, det er virkelig godt. Det smager fucking godt. Kæft, hvor er det lækkert. Vi skal lige have begge taste. Det er altså Viking, der kommer her. Kæft, det er lækkert, mand.
Så igen næste uge, eller? Fantastisk dag. Fantastisk måde at slutte en Det var meget fantastisk, wow. Jeg synes sgu da ikke smage kartoflerne. Kartoffelsalat. Det var en lang dag. Fuldstændig fornøjelsesdag. Slut dag med at spise sin egen fisk. Det bliver ikke meget bedre jo, altså. Nej. Vi håber, I har nyt at se med på vores allerførste YouTube-video. Det her, det var altså kun starten. Der kommer det fedeste content. Så husk at like og subscribe og følg med, så I ikke går glip af det. Hvis I gerne vil have first teasers, giveaways, en fed chat, et fedt community, så husk at join vores Discord-gruppe. Det er fuldstændig gratis. Der er link i bio. Tak for at I så med. Ses i næste video. Ses i næste video.